Ja, hej og velkommen til denne her lille introduktion til, hvordan man tegner neurografika. Og hvis det er fordi, du skal være med til en workshop eller andet, så er det en rigtig god idé at have set denne her inden. Det tager bare et par minutter. Når vi tegner neurografika, så kan man sige, at linjer, som bare er sådan her, de er jo meget forudsigelige. Og det er sådan en linje også. Og det undgår man i neurografika, fordi vi tegner bevidst, og vi tegner i forhold til den tilstand, vi er i. Og det betyder også, at når vi tegner en neurografisk linje, så sætter vi pennen på. Vi arbejder næsten altid fra venstre mod højre, eller nedefra og op. Men vi starter simpelthen med at sætte pennen på, og så tegner jeg. Og for at det skal være en neurografisk linje, så skal det være en linje, som bevæger sig derhen, hvor jeg ikke forventer det. Og det betyder, at det også er en linje, så når jeg har en tendens til, at jeg vil gerne gå længere ned, så tvinger jeg lidt mig selv til at køre lidt op i stedet for. Og linjerne, når de kommer, så tænker jeg, at jeg har lyst til at køre lige ud. Nej, nu kører jeg sørme nedad i stedet for. Og nu vil jeg gerne køre lidt op, og måske vil jeg gerne køre sådan der. Og det betyder, når linjen den hele tiden bevæger sig hen et sted, hvor jeg ikke forventer det, så er det fordi, jeg bevæger mig samtidig ud af min comfort zone. Når jeg så også kigger på linjen, så er det en linje, som aldrig gentager sig selv. Altså den er ikke en gentagelse af der, hvor den har været, eller et mønster tidligere, ligesom de to øverste linjer er her. Og det betyder, at vi får noget helt unikt, og vi siger, at hver linje er en tanke, vi lægger i, eller en tilstand, eller noget, vi sidder med lige nu. Når de her linjer så krydser hinanden, så sker der jo det, at der opstår de her små spidse ting, og helt dybt inde i vores urinstinkt, så er det her altså det samme som en giftig torn, eller en tand fra en sabeltiger, eller en haj, eller noget andet. Og det betyder, at vi sørger for at runde det her, sådan så hjernen finder ro, at den ikke skal være parat til, at sabeltigeren den træder ud af et krat lige om lidt. Øh, så vi laver sådan en lille afrunding. Vi kommer fra den ene her og kører over i den næste rundt, og det, der bliver til overs der, det tager vi lige og gør mørkt sammen med det andet. Hvis vi nu ser på det rum, der ligger her, hele det her rum, der ligger lige her, så er det sådan, at man kan forestille sig, at hele rummet skal være afrundet, så når vi kommer hertil, bliver den rund, og så kører jeg videre langs med linjen over i den næste, og når jeg så har kottet hjørnerne her, som jeg lige har kottet af, gør dem sorte, så kan vi se, at nu har vi sådan en sæbeboble eller en ballon i en lidt rund facon, der kan bevæge sig øh, ind her. Og det betyder også, at man der lige har rundet, og her runder vi. Og som sagt, det betyder, det er, at nu bliver der altså ro i hjernen, der bliver harmoni, og det er det, vi gør ved, at vi automatisk laver de her afrundinger. Vi skaber harmoni i vores tegninger, og jeg kunne lige gøre denne her færdig herhen også, og denne her, hvor jeg fik lavet en ekstra streg. Sådan der. Her er også en. Og her. Så vi sørger for, at alle de steder, der er lille, en lille spids, det kan også være ligesom at se det som noget, vi kunne træde på. Hvis for eksempel vi har en græsplæne her, så vil det jo være sådan, at hvis der pludselig står sådan en ting op i græsplænen, så træder vi ikke vi træder automatisk ved siden af. Vi har ikke lyst til at træde på den der. Og det er det, den der spidse ting, den gør ved os. Vi bliver lidt alert, og hvad er nu det? Så derfor bruger vi lige noget tid, mens vi tegner på os at lave det, vi kalder afrundinger. Og det kan I se, så er det gjort her på dem alle sammen. Og når vi arbejder videre med nogle af de her ting, selve alfabetet består ikke af så meget i neurografika, i det neurografiske alfabet. Vi tegner linjen, som I lige har set. Så tegner vi cirkler, vi tegner trekanter, og vi tegner firkanter. I starten vil vi næsten altid kun have
linjen og cirklen. Og hvis vi skulle tegne en cirkel ind her, så kunne det være, at jeg tænker, at jeg vil gerne have en cirkel for at harmonisere endnu mere her. Og når jeg har gjort det, så opstår der jo nogle nye skæringer her, som så lige får en lille afrunding igen. Sådan der. Der. Og den skal også have en afrunding nedad til. Der. Så er den afrundet. Så på den måde bliver det hele harmonisk, og det hele kommer til at hænge sammen. Og hvis du skal deltage, som sagt, i en workshop eller i fællestegning eller noget, så er det en god idé lige at have øvet sig lidt på stregerne. Der er et lille hint, og det er, hvis man ikke synes, man kan få de der streger til at virke, så kan man tage for eksempel sit viskelæder, eller en knap, eller en lille sten. Så tager man det og lægger på papiret, og når man så begynder at tegne, så bevæger den sig automatisk, og så kan man jo prøve, hvordan man får den styret andre steder hen. Så sker det helt automatisk. Fordi så kan vi ikke sidde bevidst og styre den et andet sted hen. Så det var sådan set introduktionen, og jeg glæder mig til at se jer på en af de næste tegnedage, enten her eller i det virkelige liv. Tak for det.